Godt så. Jamen, så er vi igen, P. Men nu kører vi igen. Dag 2. Og i dag, der har jeg målet en stavse. Den hedder noget med se gletscher, fordi det er enden af en gletscher, og så er det en sø og en dæmning, og det skal vi til. Det fede er, at det starter med at gå lidt nedad, og så går det opad. 22 km med 1000 højdemeter, så det lyder ikke meget, men de første her går lidt nedad, og er det fladt, og så skulle tage til omkring søen. Ungerne og Lærke, eller Lykke og ungerne, er ved at gøre sig klar op på hotellet. Skal lige handle lidt mad og sådan ting, så der er frokost op ved søen. Jeg håber at komme så langt som muligt, så må vi se, hvor langt jeg er kommet, når de indhenter mig. De indhenter mig nok lige om lidt, men vi kører! Ja. Det var så det nedad. Det tog 3 minutter. Pis. Vi skal op til den der Schlegeis Stausi. Jeg ved ikke, om I kan se den. Nå. Okay. Åh, shit. Sejt. Indenfor i en eller anden tunnel derinde. Nå. Hurtig status. Det er 30 grader i dag. Klokken er 10. 150 højdemeter på 3,5 km. Og det meste er der gået nedad. Nu er det begyndt at gå opad. Smuk natur. Tunnelsvej, så kører vi. Ja. No. Ej. Yeah. Ja, okay, hurtig melding. Jeg har kørt næsten 6 km og 270 højdemeter. Det er ingenting, men det går også jævnt nedad eller henad og lidt opad, og meget blandet. Så det er dejligt, men Lykke har lige skrevet, at de er kørt fra Spar. Det betyder, at de er på vej. Så kører vi. Og jeg er jo smukt. Det må man sige. Med elmaster og hele møllen. Fedt, mand. Fedt nok. 7 km. 339 højdemeter. Kører. Og 14 km til Schlegeis. Ned ad bakke. Hallo! Hvis nu bare finder et eller andet sted, vi går ind, så mødes jeg deroppe. Åh ja. Ja. Åh ja. Og jeg kom noget længere, end jeg havde regnet med. Den jeg lige har tabt. Lægeren 2 kr. Det er nok en 2 euro, tror jeg ikke det? Jo, den er euro. Hvad så der? Er du min sportsdirektør? Nej. Er det ikke dig, der siger hep, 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 hep? Er det ikke dig? Det er ikke mig, der er din sport. Så må jeg køre selv da. Nå. Men det er så sportsdirektørbilen. Jeps. Ja. Jeg ringer, hvis jeg er punkteret. Ja. Fedt mand. Vi ses. Yep. Om halvanden time. Regner vi med. Tak. Nå. Det betyder bare, at... Ding. GoPro. God til mange ting. Det er et godt kamera. Det skal det have. Det er et godt kamera. Og det, jeg siger ikke, at Insta 360 One er bedre. Det er faktisk ikke det, jeg siger. Jeg synes bare, at når jeg nu kører på sådan en flot scenery route her op til Stausee, så skal det se flot ud. Så nu kører vi den her Insta 360 One i stedet for. Au. Nå. Insta 360 One. Så kan I jo se, hvad der er ude til højre, og I kan se, hvad der er ude til venstre. Og I kan også se mig. Jeg er jo måske ikke det kønneste syn lige nu. Sådan en halvfed dansker, der er i dårlig form. Så vi kigger lige ud udenfor. Og så er det hamrende stabilt. Det er fedt. Ikke så skarpt som GoPro, men okay. Så går det også ned ad bakke. Ja tak. Hold da kæft. Der kom stigningen fra.
Undskyld, spiller på jer. Så kører vi. Se hvor flot det er. Kig for højde. Ja, jeg er så stejl nu, at jeg ikke engang gider at gå af cyklen for at sige noget. Nej, det var her. Og det kan man med Insta360 Ronjo. Det er smart. Men der stener altså lige lidt. Ah, ja. Og der kommer selvfølgelig to e-bikes forbi. Og for helvede bliver du ved med at sige 725 meter. Det kan ikke passe. Jeg har haft dem op af hele tiden. Sådan. Tak for det. Nå. Har så i vandfaldet. God damn it. Indtil videre har jeg kørt 14 km på asfalt. Der steg 741 meter. Og så kom jeg ned til sådan en bum, hvor man skal betale for at køre videre op til den her gletsjersø, hvor ungerne har kørt op med bil. Og det siger, at mountainbikes skal køre den her vej, jeg har kørt nu. Fordi den er meget farlig, den anden vej for mountainbikes. Meget farlig. Men almindelige cykler, racercykler, kan godt køre den vej. Ikke lige så farligt. Jeg forstår det ikke helt. Men jeg prøver at gøre mig forstå det og sige, kan det virkelig passe, at det er mere farligt for mig end for cyklen? Det forstår de ikke. Jeg må godt køre vejen, hvis jeg selv synes, at der er meget vejen. Jeg var flink og gik lavet turistfinten og sagde, at jeg skal nok køre den vej, I siger. Så nu kører jeg her på en grussti med alle vandfaldene osv. Og ikke alle bilerne. Det er nok meget godt. Men der er nu 7 km tilbage. Og det er nok 741 højdemeter. Og der står, det en familienvandreweg. Ah, det kræftede mig bare at være. Yes. Får lige en cyklende status her, for lige pludselig så har der fået lidt luft igen. Det hjælper altid, at man får noget cola. Og når man snakker med en lokal tysker. Ja, det var det så ikke engang. Det kunne ikke være lokal, når det er en tysker, fordi det er jo ligesom i Østrig. Men det var hun heller ikke, hun var også på ferie. Og hun forstod, hvad jeg sagde. På trods af, at det var en herlig blanding mellem engelsk, tysk og dansk. Så forstod hun, hvad der var i billedet. Og det var hun, at hun var også på ferie. Og hun spurgte, hvor jeg var cyklet fra. Og da jeg så i Finkenberg, sagde, så var hun imponeret. Ja, det er faktisk også. Altså ifølge mine beregninger. De har slået fejl før. Så har jeg 200 eller andet højdemeter tilbage. På 6-7 meter. Ja, det burde jo være, der så gør det. Men hvis det er med den her stigningsprocent, så er der kraft. Nej, nu kan jeg lade bilen deroppe allerede. Ej. Holy crap, man kører opad. Jeg kører det op. Hvad er det kig, mand? Det er ikke pas. Yes. Ah, ja. Det var 16,5 km med 968 højdemeter. Det lyder i sig selv ikke meget. Eller, det gør det faktisk, men nu har jeg kørt det stykke, som var mountainbike væg, som der står der på skiltet. Og der står oppe på det gule, står der mountainbike plus familien. Ja, ned ad bakke er det fandme en familie over, det er rigtigt. Oppe ad bakke, jeg har sgu ikke meget familie over det der. Men nu er jeg oppe igennem den, så nu er jeg ude på asfaltvejen. Det er der, hvor Lykke og ungerne har kørt. Så nu må det være til at spise de sidste par 100 højdemeter. Og pause lige med cola. Ice cold Coca-Cola. Jeg er lige deroppe. Kan I se den? Gud kan jeg. Det er for småt. Jeg er for langt over. Nu går jeg nedad. Jeg er fan. Ja, stemningen er deroppe, og lige foran mig cykler der to pensionister, som jeg heldigvis overhalede før, men så nu har jeg lavet pause, så nu overhalede mig igen. Og deroppe er dæmningen, og nu skal jeg ind og vand, og nu er jeg lige ved at være i mål. 18,5 km, 1088 højdemeter. Så nu har jeg kørt mere end hvad den sagde på ruten, så der må jo være et eller andet forkert, og det er jo sandsynligvis min GPS. Sådan er livet. Så gør vi sådan. Sidst. Det er op ad dæmningen. Kom nu. Okay. Deroppe. Jeg skal deroppe. Helt deroppe. 19,2 km. 1137 højdemeter. Pju. Nu stiger det lidt igen. Nice. Sær nice. Og det er stejl. Nu er jeg altså på højde med den fucking gletsjer der. Eller stavsø. Nu må jeg snart være der. Men efter en hyggesnak med et ægtepar fra Tyskland, som skulle til Gardasøen på 6 dage. Det var 400 km og 10.000 højdemeter. De cyklede hele vejen. Så skal jeg vist ikke pive over 20 km og 1200 højdemeter. Så det gør jeg.
Og lysfanden. Så skal vi lige finde det der. Ja. Juppi. Hej. Det var ingenting. Det var ikke noget. Det var skide nemt. Det var lige meget. Hey, er jeg ikke glad for at se jer igen? Hvor er der tosset, mand? Far? Ja? Far, jeg har ikke drukket det sidste kolde sur. Nå, så godt, jeg ikke drikker det. Hvad er status, Marcus? Ser jeg træt ud? Nej. Nej? Tak for det. Det er jeg glad for. Men jeg har kørt 20 km med 1246 højdemeter. Friends. Best friends. Det er beviset. Ja, det, der er ikke noget bevis for det nu, men jeg har cyklet op i 1790 meters højde. Og hvor starter jeg henne? Nede i Finkenberg? Ja. Hvad er der dernede? Det er cirka 800 meters højde. Ja. Så passer det. Det her, det var målet i dag. Hans familie. Slegeis stavsee. Og det her vil jeg nu, Majs. Nej. Og der er jo sådan en gletscher deroppe, vi skal. Det var så Slegeis fra, ja. Det er også noget, måske du kommer ud fra i Harzen, du. Men så skal man yde lidt.